Henrik Andersen og Van Basten. Det ser ikke godt ud. Prøv at se Henrik Andersens venstre ben. Det er sammenstød der med Marco Van Basten. Ej. Hvad er det grimt. Henrik Andersen færdig. Og et kedeligt punktum for manden, der har måske været den mest opløftende af dem alle sammen. Har spillet en kanonturnering. Ganske enkelt. Og han så skal slutte det her på den her måde. Opmuntring for de danske tilskuere. Endelig uheld, må vi også sige. Og et